Hej, vi står hernede på Håbets Allé, og det her er sådan et værksted, som er sådan forholdsvis nyt i byen, og vi har lyst til at invitere jer til at komme herned den 25. Yes, Ja. 25. oktober. Kl. 10 til en arbejdsdag, hvor man skal lave en masse praktiske ting, bruge sine hænder, og der bliver noget mad, og der bliver nogle handsker, og man kan få på, og nogle ting, man kan bruge, og så skal man egentlig bare komme i gang med at arbejde sammen med Frederik og mig, og en masse andre. Ja. Du sagde det hele. Jeg tror bare, det handler om at komme ned og give sin kærlighed til det her sted. For det virkelig er et godt sted, hvor det handler om at få lov til at være med til at lave et sted. Folk ikke bare, at man laver et sted til folk, men faktisk dem, der skal bruge det, også er en del af at sætte det i stand og gøre det til deres sted. Og det vil vi rigtig gerne hjælpe til. Kom med, meld jer til på Facebook-eventet den 25. oktober kl. 10. Yes, hej.